Jeg kunne godt tænke mig, at vi skulle prøve at se, om vi kan finde en funktion, der har nogle bestemte egenskaber. Og de to egenskaber, jeg tænker på, det er, at den afledte af funktionen f mærke af x, det skal være præcis det samme som f af x. Altså funktionsværdien af den afledte er det samme som funktionsværdien af funktionen. Og at den her funktion skal gå igennem 0,1. Og det er egentlig de krav, vi stiller til funktionen, og ikke mere end det. Og så skal vi se, om vi kan finde en funktion, der opfylder de her egenskaber. Og vi må egentlig ikke bruge særlig mange værktøjer til det. Et af de stykker værktøj, vi kommer til at bruge, det er den afledte. Det er det x af en eller anden størrelse x opløftet i n. Og når vi tager den afledte, så får vi n ned foran, og så har vi x opløftet i n minus 1 med gangetegn mellem her. Sådan der. Så den her størrelse må vi bruge. Og så skal vi bruge en anden egenskab med at sige, vi vil ikke beskæftige os med alle mulige mærkelige funktioner. Vi vil holde os til polynomier og polynomier, vi kan lægge sammen. Eller potenser af x, vi kan lægge sammen. Så vores funktion kan. Vi må se, om vi kan finde en funktion, der har den her form, der hedder, at vi har en eller anden størrelse af 0 plus a1 gange x i første plus a2 gange x i anden, og så videre med a3 gange x i tredje. Og så kan vi fortsætte lige så meget, vi vil. Men hvordan skal de her konstanter a0, a1, a2, a3 se ud? Er der et mønster i dem? Det er noget af det, vi skal undersøge. Og og så bagefter så skal jeg prøve at se, hvordan funktionen rent faktisk ser ud. Men lad os starte med at se, hvis vi nu har givet, at vores funktion f af x ser ud på den her måde, så kan vi faktisk bruge reglen lige fra før til at bestemme, jamen, hvordan bliver den afledt. Fordi så tager vi først den afledte af a 0. Det er en konstant, differentieret med hensyn til x. Det giver 0, så den gider vi ikke engang tage med. Så har vi den næste heroppe, der hedder a1 gange x i første. X i første, det var den struktur heroppe, så vi tager den der første ned foran, og så 1 minus 1, det giver 0, så x i 0. Så det vi ender med at have her, det er a1 plus, og så er det næste led. Så nu havde vi været forbi de to led her. Så det led, vi skal se på her, det er a2 gange x i anden. To tæller ned foran, der har vi 2 gange a2 gange x. Og vi kan fortsætte med den her, som så bliver 3 gange a3 x i anden. Og tager vi lige et element mere med, så får vi 4 a4 gange x i fjerde. Og sådan kan vi fortsætte. Og der kommer jeg lige ud med billedet. Nå. Så langt så godt. Men vi havde også et andet krav, der faktisk sagde, at de her to ting skulle være det samme. Nemlig at f mærke af x skulle være præcis det samme som f af x. Sådan her. Og hvis vi nu begynder at sammenligne de her to elementer, så kan vi se, at det første element her med a0 må være det samme som a1, ellers så vil de ikke passe sammen. Tager vi fat i det, der bliver gange på x i første, så har vi a1, og her har vi 2 gange a2. Så de to ting skal også være ens. Og vi kan køre videre med at sige, at a2 heroppe skal være det. a2, der bliver gange med x i anden, skal være det samme som 3 gange a3, der bliver også gange med x i anden her. Og jeg fik lavet noget rod herovre, kan jeg se også. Det skal vi lige have ryddet op i. Det skal være x i tredje, og ikke x i fjerde. Godt. Så på den måde kan vi sætte nogle krav op, men det er svært at starte nogle steder, når vi ikke ved, hvad en af de første skal være. Der havde vi heldigvis et andet krav til funktionen, nemlig at vores funktion med x sat til at være 0, det skal have værdien 1. Og hvis vi sætter x til at være 0 i f af x herop, så alle de led, hvor der står noget med x, det vil sige, at her har vi noget med x i første, det bliver til 0.
det her ledet med x i anden, det bliver også til 0. Ledet her med x i tredje bliver til 0. Så hver eneste gang x indgår, jamen så bliver ledet til 0. Det vil sige, at vi kun har et led tilbage. Så sætter vi 0 ind, så kommer der a0 ud. Det vil sige, at a0 må have værdien 1. Vi kan ikke finde forestille os andre løsninger. Og så kan vi begynde at se på, jamen hvis a0 er 1, og a1 skulle have samme værdi som a0, så må a1 også have værdien 1. Sådan der, ikke? Men så ved vi, jamen hvad bliver a1 sat til herop? Jamen a1 bliver ganget med x, og det skal så være det samme som 2 gange a2. Så kan vi tage fat i a2. Det skal så være et tal, som gange med 2 giver 1, så det skal være en halv. Og sådan kan vi faktisk fortsætte med at hitte ud af, hvordan skal de forskellige ting se ud. Lad os lige tage den næste, der siger a3. Herop har vi, at a2 havde vi lige fundet til at være en halv, så der skulle stå en halv her. Og det skal være lige med 3 gange a3. Det må sige, at a3 skal være noget i stil med en sjettedel. Fordi en sjettedel gange med 3, det giver en halv. Og sådan kan vi fortsætte det her mønster. Og hvis vi nu lige tager a4. Vi kan faktisk skrive det her på en lidt anden måde. Den her kan vi skrive som 1 delt med 0 fakultet. a1 kan vi skrive som 1 delt med 1 fakultet. a2 kan vi skrive som 1 delt med 2 fakultet. Og den her som 1 delt med 3 fakultet osv. Og med fakultet, der mener jeg, at vi tager 3 fakultet. Det er det samme som 3 gange med 2. Gange med 1. Og regner vi det her ud, så har vi 3 gange 2, det er 6 gange 1, det er stadigvæk 6. Sådan der. Og hvis vi har 5 fakultet, så er det samme som 5 gange 4 gange 3 gange 2 gange 1. 5 gange 4, det er 20. Gange 3, det er 60. Gange 2, det er 120. Så det er det, jeg mener med fakultetfunktionen. Og det ser ud til, at der er et ganske pænt mønster, og det holder faktisk hele vejen igennem. Så A4, det vil være 1 del med 4 fakultet, og AN, hvis vi sådan gør det helt generelt her, det er så 1 del med N fakultet. Så nu har vi fundet ud af, hvad alle de her A-værdier skal være. Så lad os prøve at indsætte det i vores funktion, og så bagefter prøve at plotte funktionen og se, hvordan det faktisk kommer til at se ud. Så vi havde strukturen herop, og så lad os få indsat alle de her værdier. Kan vi gøre sådan her, så vi havde, altså den funktion, vi har været på jagt efter, må have den her form, med at vi har 1 delt med 0 fakultet, plus x delt med 1 fakultet, plus x i anden delt med 2 fakultet, plus x i tredje delt med 3 fakultet, og så videre. Sådan. Lad os se, om vi kan få plottet det i MATLAB. Så. Lad os se, hvordan vi gør det. Vi skal lige lave vores funktion f her. Som vi var nået frem til, det var 1. Fordi, det fik jeg slet ikke sagt. Den her fakultet, den har den egenskab, at 0 fakultet, den er defineret til at være 1. Og skal vi se på n fakultet, så er den det samme som n gange med n minus 1. Også fakultet. Og for at kunne gøre det her, og kunne beregne funktionen på den her måde, så er det vigtigt, at n er et helt tal. Ellers så ender vi ikke ud med noget, der passer sammen. Og vi har også her x delt med 1 fakultet, og 1 fakultet, det var 1, som vi var nået frem til herover også.
Så det skal vi også lige have taget højde for. Så x her plus, så har vi x, siger punktvis, opløftet i 2, delt med 2, fordi 2 fakulteter 2, plus så x punktum opløftet i 3, delt med 6, fordi 3 fakultet, 3 gange 2, det giver 6. Og vi tager bare den næste element også med x i fjerde. 4, det bliver sådan noget med 24, der skal på her. I princippet skulle jeg tage flere elementer med her. Men hvis vi kun ser på små x-værdier, altså x tæt ved 0, så vil det her være en ret god approximation til det. Så jeg skal lige have fundet nogle værdier, vi kan proppe ind i funktionen, så det bliver x her. Vi laver en ny figur 2, og så kan vi sige plot x og f af x, og så skulle den gerne ligge herinde. Så nu har vi fået plottet vores hemmelige funktion, eller i hvert fald en god approximation til den. Og den minder rigtig meget om en funktion, I måske er stødt på før, nemlig eksponentialfunktionen. Så lad os lige prøve at tegne dem ved siden af hinanden. Eksponentialfunktionen hedder exp herinde i MATLAB. Så hvis vi prøver at plotte de her to ved siden af hinanden, så kan vi se, at i det her område i hvert fald, der passer de uhyggeligt godt med hinanden, fordi de, undskyld, jeg har lige glemt at skifte til MATLAB-vinduet. Prøver vi nu. Forklare lige, hvad der er op og ned her. Jeg har indtastet vores funktion, vi har fundet, eller i hvert fald de første fem led i den, fra 1 op til det med x i fjerde. Så laver jeg nogle x-værdier, jeg kan putte ind i den med linspace, og til slut så plotter jeg funktionen. Og når jeg plotter funktionen, så får jeg det her frem. Hvis vi lige holder den der ude, så får vi den blå linje her, det er funktionen, vi har plottet fra minus 1 til 1. Og hvis vi sammenligner den med eksponentialfunktionen, bare ved at indsætte de samme værdier, så kan vi se, at resultatet er præcis det samme. Så prøver vi at gå lidt længere væk, eller ud, så vi går fra minus 3 til 3. Og så kan vi se, at den funktion, vi har fundet, den blå linje, den begynder at afvige fra eksponentialfunktionen. Og vi kan se, hvor meget vi kan fikse ved lige at lægge nogle få led mere på her. Så vi har noget med x i femte delt med 120, det var et led mere. Så kan vi se, at vi i hvert fald kommer tættere på. Stadigvæk ikke helt præcist, men det er bedre end ingenting. Og så laver jeg lige de her tre punktummer, hvilket betyder, at i MATLAB starter vi på en ny linje. Så kan jeg sige x i 6. delt med. Og så skal jeg have 6 gange 120. Det må blive 720, tror jeg. Det passer meget godt. Så kan vi tage den med. Og nu kan vi se, nu passer funktionen igen ret godt hele vejen igennem. Og hvis vi nu udvider intervallet igen, så ser vi sikkert nye problemer. Jo, den begynder at stikke af i begge retninger. Tager vi endnu større interval, så bliver problemet bare endnu større. Men det jeg vil vise med det her, det er, at den funktion vi faktisk har fundet, det er eksponentialfunktionen. Og det er en funktion, vi kommer til at bruge rigtig meget, og som også har nogle interessante egenskaber. Og en af de egenskaber, der kunne være fint lige at få styr på, det er, at hvis vi nu tager f og sender et tal ind, hvad værdien af det så er, der kommer ud. Og det er en størrelse, der hedder Eulers tal, og det skal vi nok komme til at snakke noget nærmere om, med den her størrelse 2,7181. Så nu har vi fundet en funktion, og vi er begyndt at se lidt på nogle af egenskaberne af den her funktion. Og den viser sig utrolig nyttig i resten af kurset og i den her del af matematikken, der kommer til at dreje sig om differentialligninger blandt andet.